Camilla er en lille smule fuld, kan du se det? Jeg igen, vi skal drikke. Nej, vi skal ikke. Prøv, den er blå på bagsiden. Det er det, der tæller. Peter? Ja, Peter. Halløjse. Hey, bøbber. Høbsand. Høbsand. Hvor jeg tror sgu, jeg Nej, kognito andet her. Høbsand. Den er blå! Farven er brun. Ja, rød er du ikke rød. Så skal der ikke live. Hvis jeg rød, så skal du have automatisk sort. Ja! Den er blå på bagsiden. Nu er det jo nok. Ja, men nu er det fortsætte at snakke. Jeg magter det ikke, mand. Nej, jeg magter det fræk i dag. Ej, hvor er du spidsholdet, mand. At jeg ikke har lagt nummer. Du går spidsholdet på. Sådan. Den er blå! Hvad fanden, Camilla? Har du stjålet ham? Har du stjålet ham fra os? Har du været lovet? Martin? Hvad er der? Ja,